Jo, hvad så gutter, hvad så? Hvordan går det i dag? Godt, det er godt at høre. I dag skal vi spille, hvad skal vi vælge, hvad skal vi spille? Skal vi prøve det her. Jeg håber, det her bliver sjovt, forhåbentlig. Jeg skal skrue lidt op for jer, hvis I selv kan høre det. Er I klar? Er I klar? Vi begynder vores lille tur her. Jeg vil bare lige servere det. Første YouTube-video. Så. Jeg ved ikke, hvordan jeg er så dårlig, men altså. Er I klar? Er I klar? Kan jeg bruge min mus? Nej. Det er min mus, jeg bruger. Det jeg skulle til at sige, kan jeg bruge min keyboard? What? Det her er faktisk kvæles, bro. Det er faktisk kæles, det her. Yes! Ja. Okay, det var bare lige hurtigt et honorable mention. Yes! Ej, jeg er så god. Ej, jeg er så god. Oh my god. Jeg ved bare ikke, hvordan man klipper i videoer. Så hvordan fanden skal jeg stoppe en video? Jeg må ikke bande. Jeg glemte at spille lidt. Jeg glemte, at jeg er YouTuber. Upsis. Jeg tror, at Benjamin kommer til at tænke, what? Er du en YouTuber? Ej. Hvordan er det muligt på så tæt på jeg? Ej. Klar, vi pranker ham der så meget. Ham vi prank. Okay, det var så mig, der blev. Jeg pranker mig selv. Hvor dum kan man lige være? Ej, jeg hjælper faktisk mig selv. Så det er ikke noget. Det er okay, det er okay, det er okay. Vi starter bare videre igen. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede det. Hvad står der? Double click to open menu. Åh! Er klar? Jeg skal lige huske. Jeg kan måske også prøve at uploade lidt YouTube til jer, boys. Nej, hvad mener jeg med YouTube? Når jeg spiller lidt VR, så må vi kunne åbne min lille crasher, som den hele tiden gør. Min hammer kan godt røre, men det kan jeg ikke. Hvordan giver det mening? Så den her hammer er magisk. Ja, selvfølgelig er den det, bro. Den kan løfte en hel bold! Oh my god, jeg snødte lige i spillet. Jeg skal nok skifte et navn på min YouTube-kanal på et tidspunkt til Cupcakes. Okay, alle sammen. Det er helt okay. Past lives. Good. Okay, du får her nu. Det er fint nok. Jeg er stadigvæk i live. Det er ikke som om jeg døde. Vel? Jeg skifter mit navn til Cupcakes. Jeg skal ikke Crybaby. Hvad er det for noget? Godt nok et mærkeligt navn. Det er snart op. Jeg ved det. Hvis den her video er dårlig, så er det fordi det er min første video, okay? Så bare rolig.
nu går jeg bare baglæns. Det er meget heller lyst til det. Vent. Det kan man ikke. Lad mig bare komme tilbage her. Okay, vi gjorde det. Og så skal vi bare... Yeah! Okay. Det føles bare... Altså, hvis I skal starte en YouTube-kanal, så føles det jo bare mærkeligt at tale til luften. Ikke? Og når jeg får et webcam, det går nok lidt tid. Når jeg gør. Så. Og lad os prøve nogle nye levels. Jeg har ikke lavet nogen, desværre. Vi skal tage den her auto-level. You can kinda AFK break the bridge. Den her skal vi helt klart prøve. Vi skal ødelægge en bro. What? Jeg skal ødelægge broen. Det er jo vanvittigt. Det er jo ikke muligt. Jeg kan ikke engang komme over. Jeg er klar. Gutter, vi gør det nu. Og hvis I ikke ved, hvad break the bridge betyder, det betyder smadre broen. Jeg prøver bare at være tydelig for jer. Yes, jeg gjorde det. Nej. Så man skal ødelægge broen. Er vi klar? Er vi klar alle sammen? Prøv at se, hvor dejligt det kommer til at se ud, når broen falder. Er I klar? Jeg skal falde ned med broen. Så ser det ikke godt ud. Så er det ikke et godt klip. Er I klar? Lad os da ikke. Det er sådan noget. Okay, er vi klar? Vi prøver igen. Det er sådan noget med rekorder. Og så skal vi bare skynde os ind i midten her. Jeg skal bare ødelægge broen. Jeg skal bare lige kunne squeeze ned i det her hul her. Yes! Vi gjorde det! Vi gjorde det på 29 sekunder! Nå, det er det her for i dagens video. Ses!